What's up people? I dag skal vi spille Pokémon. Jeg skal lige skrue lidt ned. Vi har musik kørende i baggrunden i dag. Velkommen til Psychodog Gaming DK. Tror den hedder. Jeg er ikke sikker. Jeg skal lige have flyttet min FPS, det er fint. Men jeg vil simpelthen vise, hvordan I kommer ud og starte, hvordan I får jeres start Pokémon. I kan se lige nu heroppe, der har jeg absolut ingen Pokémon. Det man starter med at gøre, det er, at man skal... Hende her, hun får... Okay, jeg bløder helt vildt. Det er meget. Hun fortæller dig noget om, hvordan du gør, og hvordan du snakker med de forskellige folk. Altså, hvordan du snakker. Det her det er en tutorial ø, hvor du simpelthen lærer, hvordan man gør det her. Det man kan egentlig bare sådan stille gå forbi, det er ikke nogen vigtige nogen, men I kan læse dem, hvis I gerne vil have mere information, end I behøver. Her, se der får man det her hvide spørgsmål nu. Her det er, where do you get a starter Pokémon? Altså, hvor får du din starter Pokémon henne? Det gør man efter at have gjort alt, hvad der står på øen. Altså alle de her quest logs. Her kan man jo bare gå, fordi det er ikke nogen, du skal forbi. Bare fucking noget til. Se, og det her det er selvfølgelig online, så I kan komme ind og spille med os, hvis I har lyst. Hvis I har lyst. Så kan vi lave nogle channels, og alle jer som vinder og sådan nogle ting. Gang kommer så langt. Men ellers så går vi bare lige stille i gang, og jeg bliver bare ved med at bløde, hvad fuck? Hvad var? Okay, det ser for mig lidt blød, men det er lige meget. Ham her! Vi skal snakke bare ham over for os, kommer jeg til at tænke på. Men ham derovre, ham der hedder Sensus Tarker, han er Tarker. Han er rimelig vigtig. Ja, kom så. Nej, for helvede, kom jeg snakke med ham igen. I don't want to talk with you because you're a bitch. Come on. Yes. Han skal snakke med. Og det er fordi, at her der får I simpelthen 5 Pokéballs, hvis I svarer rigtigt. I behøver egentlig ikke noget med det der tydeligt rigtigt. Det er bare et godt sted her. Jeg kan enten vælge, altså hvordan du flytter din karakter. Det gør inde på den der. Altså WASD. Eller ved hjælp pilene. Så du kan trykke på dem begge. Så det gør jeg lige. Yes, right, you'll be... Okay, hvor du kan cykle henne? Nej, eller kan du købe cykler i både den by og den by? 2 forskellige byer, du kan rejse til, men jeg snakker lige. Der kommer vi til. Ja, det kan man sagtens. Og hvor finder man ud af, hvor Pokémon er i dit område? Altså, du går i en busk over. Så kan du skrive list. Så kommer de Pokémon frem, du kan finde. Jeg lukker lige min chat ned. Ja, det kan jeg ikke. Her er der den her. Og der er 5 backpacks. In your backpack. Der kan man finde sine gym-badges, dem man har besejret i gymmen. Det finder jeg. This Pokéball, se, nu har vi fået en Pokéball, jeg kan lige gå ind og vise det. Ja, 5 Pokéballs. Lad os komme videre. I skal ikke se mod et skærm, der nogle gange gør sådan der, det er bare en bug, der er her i starten. Det kommer over. Det allerførste, I skal have, det er, at I skal over snakke med den gamle mand, der står herovre. Så han hedder Marty. Lad os lige snakke med ham. Ja, spændende. Han vil have til at få fat i, det hedder en tomat sandwich. Ja, det hedder en tomat sandwich. Det har også kaldt det en tomat sandwich. Og derhen, der kan man heale. Det kommer vi så senere. Så skal ind det hus om bagved her. Nu kommer en meget vigtig sælge. Snak med bedstemoren først. Hende om bagved. Nu snakker jeg med først. Slipper jeg om til ham, den gamle komme. Nu kan jeg sige, jeg har ingen penge deroppe. Den, hvor der står dollartegn, der har det penge. Der har jeg simpelthen ingen lige nu. Så kommer jeg snakke med den gamle dame igen. Det er fordi, så får man nogle lommepenge. Det fik jeg 3.000. Fordi at jeg gad høre det. Så det er altid en god start lige for lidt penge. Men så skal han. Det er også en rigtig vigtig ting. Skal man lige over og tage sådan en research stadion der, så skal man lige også snakke med ham her. Meget klamme professor. Yes, ja, det er fint. Ja. Okay, vi skal finde 3 papirer til ham, det er en vis. Jeg ved, hvor de er også. Det. Hvis man skal det er, du skal snakke med ham her lige hurtigt. Ej, du er bedre. Ja, okay. Hvad er det, han siger? Så der er man simpelthen bare med at tage den her. Der er den første. Kan jeg overhovedet huske, hvor fanden de er henne? Det kan. Og så har jeg nu. Ja, fanden i det. 2.
Og den sidste, den er så simpelthen herovre. Næh. Prøv bare lige op igen. Så skal vi lige også snakke med professoren. Ja, jeg får en free papers, ja, men det får man sit Pokédex hernede. Hvor man så simpelt for helvede. Hvor man simpelthen kan gå ind og se, når Pokémon kommer i udviklingen, når man er oppe og kæmpe mod dem, og fanget dem, eller hvad nu har gjort ved dem. Men lad os så komme videre, hvor her kan man det. Når man skal sammen med en gamle mand med tomater og Ratchan. Og ham der får man simpelthen nogle potions. Ham der er Dragon, han er da en gevaldig sjov fyr. Ja. Hvad? Nå ja, det er jeg går forkert, det er min fejl. Og hvis det er, der sker, så ikke kan vise, hvor skal ref. Okay, jeg vender lige tilbage, når min computer holder op med at space. Så jeg ved ikke lige, hvad der skete her. Men jeg vender tilbage om lidt, når de får kan vide, at med space. Jeg starter her igen. Ses. Så er vi tilbage. Det jeg havde glemt, det var, at ham her, jeg havde ikke fået min tomat sandwich. Og jeg skulle fra at få den, der skulle jeg simpelthen op til den her heal shop. Skal også have med hende her. Så står der, det er hendes far. Og det er så broren herovre, der har madpakken. Så den skulle lige have fat i. Yes, if you need to find a man in Fushia. Fedt nok. Men så man 30 ref for at kan trade, om det er sådan. Det er simpelthen tomat sandwich, vi skal nu aflevere om det. Okay, det bugger lige lidt, det skal jeg sgu ikke tage. Prøv vi igen. Det, mit internet det er ikke super godt, men altså det går nok. Jeg ved ikke det der, godt nok der er et chat. Oh my tomato sandwich. Så fik jeg nogle potions. Og nu kan I se, at AP ligger simpelthen på 0. Men det skal ikke lige nu skal I simpelthen bestemme, hvilken by I rejser til. Så I simpelthen har en... Igen. What? Jeg skal bare vente, okay. Yes. Jeg vil... Her kan jeg så vælge mellem de her to byer. Mange af mine venner vil bare altid tage den øverste, så det gør jeg altså også i dag. Yes, I'm sure. Så skal vi ud og tale med ham her. Den meget klamme kaptajn her. Han hedder Marvin. Han er fint klam. Du tager til Pallet Town. Så er vi faktisk i gang. Så kommer vi ind i det her lab. Hvor så kan... Her får du faktisk din første Pokémon. Det er jo altså dejligt. Men så kommer vi simpelthen i gang her. Her der skal man lige... De 3 Pokémon, de kan vælge, det er enten en græs-Pokémon, altså Bulbasaur, eller I kan få Charmander, Fire-Pokémon, eller den sidste, men ikke mindst, I kan få Squirtle. Og hvis I hurtigt vil i gang med spillet, så vil Squirtle være en rigtig, rigtig god idé at tage. Fordi at du kommer op mod Stone-Pokémoner på et tidspunkt. Så er det rigtig godt at have den, fordi sten, altså vand, det er rigtig godt angreb mod sten, så det starter med til at I kan selvfølgelig fuldt ud selv bestemme, hvad for en I gider have. Men så går du simpelthen bare og snakker med Professor Oak igen. Så you have only caught one Pokémon, altså måske de tage en for dig. Sådan, og så er I egentlig klar. Nu kan I simpelthen bare begynde jeres adventure, I kan bare udforske alt. Nu se, jeg har sådan en klam lille ting gående efter jer. I kan gøre alt nu, altså I er the Pokémons now, altså you can do anything. Men det skal simpelthen ud her. Og så kan I bare begynde. Der vil godt komme flere tutorials for mig, men det var simpelthen hvad jeg havde for den her gang, folkens. Vi ses.